Tænk en gang, hvis nu man kunne sidde i sin egen stue derhjemme og elektronisk være i stand til at gå i banken, eller man kunne læse konstante nyheder, som blev opdateret, eller man kunne følge aktiekurserne, eller man kunne sende en elektronisk post på kryds og tværs af landet, eller spille bridge med nogen, som sidder i Los Angeles, Chicago eller Dallas. Jeg tænk en gang. Det er vores virkelighed i dag. Men i 1988 var der nogen, der lavede en annonce, hvor de havde den her fremtidsvision, at man måske en dag kunne det her. Man havde nok ikke forestillet sig, at vi her godt 30 år efter faktisk er langt forud. Det synes jeg er tankevækkende, at tingene går så stærkt, når man skal tegne billeder af fremtiden. I går hørte vi jo om, at man skal passe på med at lave strategier. Vi hørte Anker Brink Lund citere krigsstrategen Clausewitz, fordi at når man først står på slagmarken, så er det jo ikke sikkert, at strategierne de holder. Men han sagde noget andet også. Han sagde, at det var vigtigt at have sat målet op og netop tænke. At det var vigtigt at tænke, hvad er det, mon der kommer? Fordi det ændrer sig altid, den der verden, og det går nogle gange rigtig stærkt. Og så er det jo meget godt lige at have lavet en strategi for at sige, jamen hvis det er den måde, det udvikler sig på, hvad gør vi så? Fordi ellers så ender man nok i en strussestrategi, som den kære mand her har lagt for dagen. I Biblioteksforeningen gør vi også sådan noget. Vi har en strategi, som det nye repræsentantskab skal i gang med at revidere. Og der bliver vi jo også nødt til at tage et bestik af, hvad er det egentlig for en verden, vi skal lave biblioteksforening i. På samme måde laver vi hvert år en virksomhedsplan. Men i år har vi, eller sidste år, også gjort noget nyt. Det er i vores verdensorganisation IFLA, hvor man har beskæftiget sig med, hvad er det nu for nogle globale tendenser, der er, og hvordan påvirker de os? Det har vi valgt at oversætte og lægge på bordene i dag, hvor vi prøver på at se nogle af de teknologiske udviklingstendenser, uden at sætte det ind i bibliotekskonteksten nødvendigvis, for det er noget, der påvirker os alle sammen. Så dem vil jeg se lidt nøjere på. Og det er fordi, vi skal fange ham her. Ham her skal vi også være der for. Det er vi forpligtet til i fremtidens samfund. Og det her, det er et hankøn. Han sidder på potten, og han har en iPad. Han er svær at få til at komme ind på biblioteket. Vi skal være rigtig attraktive, og vi skal tage bestik af, hvad kan det være, der er attraktivt for sådan en mand her, når han først bliver i stand til at bruge biblioteket. For det er jo ikke sikkert, det er biblioteket, han sidder og kigger på sin app. Når vi kigger ud på, hvad ser folk, når de kigger ind i biblioteket? Her har jeg et københavnsk lokalavis, som har fundet ud af, at biblioteket er meget mere end bøger. Altså så meget, så de faktisk laver en helside om det. Det i anledning af, at der kom en arkitekturbog, udgivet af Danmarks Biblioteksforening. Men her der får de så øje på, at der er faktisk meget mere end bøger inde i biblioteket. Biblioteket bliver også brugt til noget andet, og så er de ved at tage et billede af Rentemestervej. Det synes jeg er tankevækkende. Der sidder altså journalister, som professionelt beskæftiger sig med det her, men lige pludselig synes de, at de skal lave den her overskrift. Samme lokalavis, den hedder Politikken, den har så også fundet ud af, at der sker en hel masse med det digitale. Befolkningen finder i dag bøgerne, filmene, musikken på nettet. Har biblioteket så en fremtid? Naturligt nok spørger de om det, fordi hvis det er tilgængeligt over internettet, så behøver man jo ikke biblioteket. Altså her ligger der også en forudsætning i, at folk kommer bare efter bøger, eller film, eller musik.
der ikke rigtig er en hel masse andet. Og der har vi jo en forpligtelse i biblioteket til at sige, jamen det er meget andet end bøger. Selvfølgelig fylder bøgerne rigtig meget. Litteraturen er et kerneomdrejningspunkt for bibliotekerne, og vil også være det fremover, uanset formatet. Men der sker altså meget andet. Tænketanken Fremtidens Biblioteker har lavet en ret stor segmenteringsundersøgelse. Og det var ikke fordi Anker Brink Lund, han sagde, at det var nødvendigt i går. Han sagde det der med, at I bliver nødt til at kigge på de forskellige segmenter i befolkningen for at vide, hvem I skal gøre noget for, og hvad I skal gøre. Altså, hvad er det, der interesserer dem? Den har vi lagt hovedtallene på jeres bord også. En af de ting, vi spørger om i den, det er, har internettet, e-bøger og Google overflødiggjort folkebibliotekerne? Og det er altså fedt, fordi der er kun 21% af befolkningen, der siger, at det har det i en eller anden omfang. Så det er jo fint. Nu er det så mig, der har lavet den her slide, så mig, der har indføjet det der kun. Fordi 21%, ja, det er da pænt mange, er det ikke? Og det er faktisk lidt værre, hvis nu man ser på den unge gruppe, sådan bredt, de 15-29-årige, fordi så er det 33%, der siger det. Og de unge, dem har vi også brudt lidt op i nogle grupper, hvor vi ser på den unge arbejder. Det er ham, der er allersværest at få ind på biblioteket. Men han siger altså også, at det har overflødiggjort det. Der er vi helt op på 39%. Det bliver vi jo nødt til at tage bestik af, fordi den her unge arbejder, som ikke kommer ret meget på biblioteket eller bruger bibliotekets digitale services, han er rigtig digital. Han er i alle de sociale netværk, bare ikke bibliotekets. Hvad er det så, vi skal gøre, hvis vi mener, at vi har noget at byde på i bibliotekerne? Hvis vi mener, at biblioteket gør en forskel for den enkelte? Hvis vi mener, at folkebiblioteket er en dannende institution, der er med til at skabe et bedre samfund, fordi vi har noget at byde på? Og det mener vi. Så har vi jo også en forpligtelse til at række ud efter de her grupper. Og der bliver vi nødt til at diskutere, hvad er det så, vi skal gøre. Vi har lavet en anden undersøgelse også i Biblioteksforeningen, der viser, at 96% af de unge faktisk siger, at de vil bruge biblioteket mere i fremtiden. Så jeg vil ikke stå her og lave en nekrolog, fordi de unge er en voldsomt stor brugergruppe på biblioteket. Det er bare lidt forskelligt, om man ser det på den unge arbejder, ham der er på den videregående uddannelse, dem der er i gang med en ungdomsuddannelse. Og det skal vi tage bestik af i fremtiden. Tilbage til den her IFLA-rapport og de 5 globale tendenser, som i den grad er i gang med at ændre og allerede har ændret vores informationsmiljø. Den første tendens er, at nye teknologier vil både udvide og begrænse, hvem der har adgang til information. Eksemplet Google, som vi her inden for de sidste 10 år er begyndt at bruge alle sammen. Enten som søgemaskine eller nogle af alle de andre services. Hvis nu man for eksempel vil have Google, jeg synes, det er fantastisk, fordi den giver mig svar på det, jeg har behov for at vide. Hvis nu man for eksempel søger på Islam is, så giver Google ikke nogen forslag. Men hvis man søger på Christianity is, så giver den forslag til bullshit, not a religion, a lie. Og det er, fordi Google har bestemt et eller andet sted inde i deres søgetermer, at de vil ikke virke demoniserende over for islam, så derfor har de ikke de forslag. Men de har det. Ikke de samme problemer i forhold til kristendommen. Så derfor kun, at det er sådan en lille bitte ting, de gør. Jeg kan ikke gennemskue, hvordan. Og det er jo grundlæggende problemet med Google. Jeg ved ikke, hvordan de når frem til søgeresultatet. Og det er der ikke ret mange, der tænker over. Og jeg har lagt mærke til, at mine søgeresultater er væsentligt anderledes end dem, mine unger får, når vi søger på de samme ord derhjemme. Fordi Google hjælper mig jo, og den ved, hvad jeg gerne vil vide, og den ved, hvad ungerne gerne vil vide, og så er det lidt forskellige resultater. Og det er noget af det, som også der er nogen, der beskæftiger sig med, uden helt at kunne gennemskue. Jeg har sådan et eksempel. Prøv at tænk på Brøndby-tilhængeren. Altså fodbold ude på Vestegnen, ikke? Der er nogen, som går rigtig meget op i fodbold. De søger rigtig meget på Brøndby og fodbold. Og BIF, Brøndby Idrætsforening. Og Google tilpasser jo sin søgning i forhold til det. Så hvis nu de søger på valg, for eksempel, så kommer der måske en søgning frem om valg til Brøndby IF's bestyrelse. Men det er sgu ikke sikkert, de ved, at der var kommunalvalg sidste år. Og det er en virkelighed, som bibliotekerne også er i, fordi vi har en forpligtelse til at være en anderledes filter. For eksempel biblioteksvagten har jeg taget med her, som jo er den ypperste måde at tænke biblioteket på,
at man kan spørge direkte og få et svar, der er bearbejdet. Altså det, man også kan, hvis man går ind på biblioteket. Her har vi bare tænkt på tværs af kommuner, og hele tiden har et vagtberedskab. Der er ikke så mange, der kender den. Det er meget heldigt, fordi så vil vi godt nok have travlt, fordi det er et pissegodt alternativ. Altså, Google giver os tusindvis af svar, men biblioteket giver os det rigtige. Vi havde besøg i går af de her to damer, som nogen kan lide, og andre ikke kan. De kulturelle superbrugere, og de er også beskrevet af Tænketanken Fremtidens Biblioteker, som dem, der bruger biblioteker allermest. Museerne har også beskrevet dem, tror jeg. De bruger nemlig også museerne allermest. Det er sådan 40-59-årige. Den er her beskrevet som par med udeboende børn, der er en overvægt af kvinder. De bor i større byer, de har en mellemlang uddannelse. Og så en ting, jeg lige her har highlightet. 75% er kun lidt eller slet ikke digitalt interesseret. Nogle af de kontrolspørgsmål, der er spillet. Handler du på nettet? Bruger du internettet? Og sådan nogle ting. Det er altså dem, der bruger de digitale tjenester allermest. Mindst. Hvis nu vi spørger på nogle af de der bibliotekstjenester, så er det faktisk nogle af dem, der er allermest interesseret i og gerne vil bruge det. Vi ved ikke helt hvorfor, fordi det kan segmenteringsundersøgelsen ikke. Men her der er altså en gruppe, som siger, at de ikke er særlig digitale, men når de kommer ind på biblioteket, vil de faktisk gerne bruge nogle af de digitale services. De kommer primært for at hente bøger, og hvis man skal bestille bøger, så kan man godt finde ud af at bruge bibliotek.dk, uden at tænke over, at det er jo også internettet. Her er biblioteket altså i stand til en gruppe, som egentlig ikke er digitale, men fører dem på vejen ind i noget digitalt. Og det skal vi huske i forhold til den her udvikling, at biblioteket faktisk er med til at understøtte en udvikling for nogen, som har behov for det. Hvis bare vi viser, at de kan få noget i den anden ende, og hvis det er den fysiske bog, så skal den her kulturelle superbruger nok finde ud af at gøre det. Den anden tendens er, at online-uddannelser vil demokratisere og forstyrre global læring. Der er hele tiden det her med, at det jo smadrer godt, at vi får nogle nye muligheder for, at man kan lave. For eksempel oplevede jeg nede på Sydsjælland en ungdomsuddannelse, som havde to klasselokaler, men kun én lærer. Og så var den ene altså bare en virtuel undervisning. Det var genialt, fordi man kunne undervise dobbelt så mange unger. Det er jo bare et spørgsmål om at sætte webcam op og gøre det, og det er nemt. Det er noget, som er sket, fordi at man kan. Og det synes jeg er fedt. Og det sker, at næsten alle universiteter lægger forelæsninger online. Udkants Danmark er i stand til, eller Udkants Verden er i stand til online at tage uddannelser. Det vil altså ændre hele uddannelsesmarkedet. Der er lige den der lille udfordring i, at læring jo er noget andet, når det bliver virtuelt. Vi mangler den personlige kontakt. Vi ved godt, hvad det personlige møde det gør ved os. Det er jo noget af det, vi skal have fat i. Bibliotekerne, et af de eksempler, jeg lige her har taget, er lektier online. Altså tænk sig en lektiecafé, som også er virtuel, hvor man bare kan besøge den på nettet. Frederiksberg Kommune har valgt at inddrage det i forbindelse med folkeskolereformen, og det, at man skal have lektiecaféer alle steder, og så bruge biblioteket og lektier online som den der fælles indgang til lektiecaféerne. Simpelthen bruge dem som entreprenøren, der udvikler det her og inddrager frivillige netværk. Det er jo en måde, man tænker bibliotekets ressourcer og evne til at kommunikere og hjælpe og vejlede ind i folkeskolen. Og det synes jeg faktisk er ret godt tænkt, og det tror jeg bliver rullet ud i lektier online sammenhæng, men også i mange andre lokale iklædninger. Fordi folkebiblioteket og folkeskolen, demokrati og digital dannelse, det hænger uhjælpeligt sammen. Jeg er glad for den nye folkeskolereform, fordi den skriver, at de kulturelle institutioner, de skal være med til at lave supplerende undervisning. Det synes jeg er rigtigt. Selvfølgelig skal vi da være med til at understøtte læring for vores allesammens unger. Og der er masser af områder, vi kan tage fat på, og biblioteket er oplagt at bruge som demokratiske navigatører, har jeg kaldt det. Nogle af de kompetencer, vi har i forhold til for eksempel, hvad er det, der sker i den teknologiske udvikling? Hvordan er det nu, at man gør, når for eksempel den nye kanalstrategi, altså det her med, at vi alle sammen skal have en digital postkasse fra næste år. Det er det bibliotekerne, som borgerne kommer og bruger. Det skal vi da være med til at understøtte allerede på folkeskoleniveau. Vi har sammen med Bibliotekarforbundet her i foråret, eller i
vinter var det, det var i januar, lavede en undersøgelse på, hvor meget er der egentlig af samarbejder derude. Den gode svar er, at 81% de siger, at der er et samarbejde mellem folkeskole og folkebiblioteket. Det synes jeg er fedt. Det er lidt sådan, dårligere. Det er, at det stort set halvdelen af alle tilfælde, der er det biblioteket, der har taget initiativet til samarbejdet. Ikke ret mange steder folkeskolen, og nogle steder er det forvaltningen. Men, kære politikere, der er ikke nogen, der siger, at det er politikerne, der har taget initiativet til det. Det vil jeg håbe, at den her undersøgelse er anderledes næste år, at man tænker vores folkeinstitutioner meget mere sammen og får lavet nogle fælles strategier, fordi vi kan bruge hinanden, og det er altså de der borgere, der hedder børn, når de går i folkeskolen, det kommer til gode. Vi har fokus på det på folkemødet, hvor vi har sat en debat op omkring det her, og lige nu sker der rigtig meget ude i Biblioteksdanmark, hvor man har temadebatter om, hvad kan vi gøre for at komme med, når folkeskolereformen for alvor bliver udrullet. Grænserne for privatliv og databeskyttelse redefineres. Vi kender det. NSA. Derovre i United States. De overvåger. Altså for eksempel ved vi, at de overvågede Angela Merkel. Ikke Helle Thorning, men den tyske bundeskansler. Hende overvågede de. Det er fordi, de kan. Det er kommet frem, at de faktisk kan overvåge al mobiltrafik i et land, hvis de vil. De kan rigtig meget. Google, de overvåger os også. Vi ved, I oplever måske, har I nogensinde tænkt over det der med, at I har søgt på et eller andet? Jeg prøvede det. For ikke så længe siden, jeg skulle bruge et par laksko. Jeg skulle til fin fest, ikke? Og så blev jeg lige pludselig bevidst om, at de der laksko, som jeg havde fundet på nettet, og måske kun havde tænkt mig at købe et af i mit liv, fordi så mange fine fester skal jeg ikke til. Men der blev ved med at komme reklamer for laksko, når jeg var inde på Google. Der gjorde det, når jeg var inde på Facebook. Der gjorde det alle de steder, hvor jeg færdedes. Den vidste det altså, fordi at jeg jo havde fortalt Google, at jeg søgte og manglede et par laksko. Jeg havde ikke fortalt Google, at jeg havde købt dem. Så den blev ved. Og jeg har faktisk tænkt på, at det var skide godt, fordi jeg bliver ikke fristet af det, så jeg tror, jeg vil søge på laksko sådan en gang om måneden. Og så bliver den ved med at vise reklamer der, og jeg skal ikke bruge nogen de næste 50 år. Det er jo skræmmende, at den ved sådan noget, og den ved faktisk nogle gange også, når vi har skrevet det i en privat mail inde i Gmail. Men jeg har jo selv givet dem lov til det, fordi jeg har sat lidt en lille kryds med, at det må man godt. Og jeg kunne bare sætte en adblocker på, men hvor mange ved det? Det hænger sammen, fordi NSA de lever i et demokratisk samfund, og der er jo ikke nogen voldsomt stor skandale. Selvfølgelig har vi omtalt. Der er ikke nogen, der har sagt, ej, så må præsidenten gå af. Jeg tænker, hvis nu Nixon, dengang med Watergate-skandalen, hvor han kom til at overvåge eller aflytte oppositionen, hvis det havde været i dag, havde vi så accepteret, at det er da okay at aflytte. Er der nogle grænser, som skrider for os? Jeg stiller bare spørgsmålet. Og så er der den her 10-årige portal, som hedder Facebook. Den er kun 10 år gammel. De vil lave en verden, der er mere åben og connected. Det er da flot. Men de bruger altså også alle vores data i big data, hvor de ved alt om os og blander det rundt. De hyperforbundne samfund vil åbne muligheder for nye stemmer og grupper vil blive hørt. Det er fantastisk, at vi har et net, hvor man kan komme ud og mene noget og blive hørt af andre. Jeg har her taget et par eksempler. Danmarks National Socialistiske Bevægelse. De har faktisk mange forskellige sites, gik lige pludselig op for mig. Det er ikke så tit, jeg søger på dem. Og jeg er ikke helt enig med dem, eller deres udlægning af, hvordan verden ser ud. Men hvis nu man kommer til at søge lidt meget på dem, og Google hjælper mig med, at det kun er deres sider, så kan jeg faktisk få et verdensbillede, der ser væsentligt anderledes ud, end det, jeg har i dag. Fordi det er nemt. Og der er grupper, der er meget værre end nazisterne. Det er jo en af siderne af den her åbne globale verden. Den anden er, at for eksempel myndighederne, Open Government, her har de en mulighed for at stykke vores data sammen og bruge det for at hjælpe mig. At de måske også ved nogle flere ting om mig og er i stand til, når min livssituation ændrer sig og siger, Michel, nu er du blevet arbejdsløs. Du kan få ydelse, du kan få bolighjælp, du kan få det her med, at man lige pludselig er i stand til det, fordi big data, fordi at vi har alle data, fordi at vi kan bruge dem. Det er jo også fint.
Så der er altså nogle muligheder, og igen her, det gode, og det lidt mere frygtsomme. Den globale informationsøkonomi forvandles af nye teknologier. Jeg har taget et eksempel her. Kan I huske det for et år, to siden? At verden, der fik vi den her nyhed. Man kan printe en pistol. Tænk så, at man kunne printe en pistol ud. På internetdagen sidste år var der en, som gjorde lidt sjov med det, fordi han havde faktisk en 3D-printer derhjemme. Det var en af de her webgrupper. Og han havde 3 uger før den her nyhed klød verden rundt, printet et par sandaler til sin datter i sommerferien. Der var ikke nogen, der gad skrive om, vel? Men det kan en 3D-printer også. Hjemme hos mig, jeg bor i Valby, der er det biblioteket, der har 3D-printeren. Altså det her med, de har lagt den ind i et fablab og i et kulturhus, men den kommer tit ud. Jeg har mødt den til krammermarkedet, jeg har mødt den på skolen. Det her med, at de kommer ud, og så er der jo nogen, der er interesseret i, kan biblioteket også det? Ja, det kan de. De kan være facilitator i, når man har den gode idé. Hvor er det så, man går hen for at få den afprøvet, altså og printet pistolen eller sandalerne? Jamen, det er da biblioteket. Det er da der, man går hen for at facilitere og være med. Det synes jeg er ret godt tænkt, og at de så kommer rundt så mange steder, så de overrasker mig der, hvor de er. Lige 10 års udvikling her, for lige at huske os på, at Facebook altså kun er 10 år gamle, at Google er 15 år gamle. Og så en ting, som lige pludselig ændrede, jeg taget den der første paywall, altså det, at der kommer betalingsmur udenom New York Times, betyder det noget? Ja, det ændrer lige pludselig vores nyhedsbillede. Fordi det er jo kommet på alle de danske aviser også, at vi ikke har den frie adgang til alle informationer. Og det er jo noget af det, bibliotekerne grundlæggende er sat i verden for at sikre, at der er fri og lige adgang til de her informationer. Og det er jo noget af det i de fremtidige forretningsmodeller, vi bliver nødt til at forholde os til, hvordan er det, vi giver borgerne den fri og lige adgang. Jeg har lavet et billede af bibliotekerne, og jeg går lige lidt hurtigt igennem, at i 1995 er der nogen, der i bibliotekerne, i Bibliotekschefforeningen og Danmarks Biblioteksforening, siger, det der internet er nok kommet for at blive, skal vi ikke sikre, at alle borgere har adgang i alle biblioteker. Og så siger man på det tidspunkt, vi laver en linje til det der og stiller en computer op. Og det gjorde man i løbet af det år, bare ved at aftale det. Og det var altså noget nyt på det tidspunkt, at borgerne kunne gå ind på en offentlig institution og få adgang til det her internet. Og så går det stærkt. Man begynder at bruge nogle ting. Et nedslag af bibliotek.dk, det er, at vi på tværs af sektorer og kommunegrænser tænker alle data om vores materialer ned i et fælles database, og så giver adgang via bibliotek.dk, så borgerne kan gå ind og søge, og man laver så et finmasket net i, at vi ovenikøbet også kan transportere materialerne rundt. Men her binder man altså alle vores data. Prøv at tænke på, hvis nu hospitalerne havde valgt at tænke på den måde på tværs, så havde vi måske haft fælles elektroniske patientjournaler i dag. Ja, tænk bare. Og det går stærkt. Nogle af de ting, vi har i regionen som et eksempel, på et sted, hvor vi lige pludselig har den her nye bog, e-bogen, som er blevet elektronisk, og giver borgerne mulighed for at få adgang til den. Det, som bliver en del af fremtidens danskernes digitale bibliotek, hvor vi har den fælles indgang til de forskellige typer af biblioteksmaterialer. Det giver også nogle udfordringer. Hvordan navigerer man i et samfund, der bliver digitalt? Vi har blandt andet sat fokus på det i en reklame den 24. april, hvor vi har en konference om noget af det. Jeg slutter af med at sige, der er blevet færre fysiske biblioteker, men der er kommet noget nyt til, servicepunkter. Det er, hvor man kan afhente sine materialer, eller de 150 åbne biblioteker, altså hvor man har udvidet åbningstiden. Og det er jo fantastisk, at man åbner op, og at man kan gøre det, og give adgang, og så at man kan komme, hvor personalet er på nogle andre tidspunkter. Der kommer flere mennesker ind på biblioteket. En af årsagerne er nok de åbne biblioteker, det at vi kan komme der, når vi har lyst. Der bliver udlånt lidt færre fysiske bøger eller materialer, men der bliver udlånt flere digitale. Altså nogle udviklinger, som er præget af de her globale tendenser. Og det er jo noget af der, hvor bibliotekerne også er i forfront på at tænke e-bøgerne, lydbøgerne, musikken, litteratursiden, filmene, som er tilgængelige for borgerne via nettet. Det er da fantastisk. Vi ved ikke, hvordan det udvikler sig. Jeg kan bare se lige nu på statistikkerne, det er jo rigtig stærkt.
specielt med den der e-bog. Og den vil sikkert ændre bibliotekerne og vores måde at tænke det på. Vi skal finde fremtidens forretningsmodel. Jeg har lavet lige et for sjov et eksempel på. Hvis nu alle de lån, der blev foretaget i 2012 på bibliotekerne, så ville det koste 788 millioner. I dag, eller på samme tidspunkt, havde man en udgift til materialerne på 204 millioner. Så det er altså, hvis vi bruger den samme forretningsmodel og tænker, alle de fysiske udlån i dag, dem rykker vi over og gør digitale, så vil regningen stige til det firedobbelte. Så der er nogle udfordringer i, hvordan vi tænker fremtidens forretningsmodel, hvis nu denne her graf, at det bare stiger, den er rigtig. Og det er vi heldigvis i gang med i bibliotekerne. Fordi vi har taget bestik af det, fordi vi godt ved, at verden udvikler sig, fordi vi godt ved, at efterspørgselen efter det digitale, den stiger. Så vi har kigget ud i fremtiden, og vi gør det stadigvæk, og det er det, vi skal tage bestik af, når vi skal lave fremtidens biblioteker. Det har jeg prøvet at give jer et lille indblik i her. Den her har jeg lånt af vores finske søsterorganisation, og jeg synes, den er fantastisk, fordi den handler om det, som vi alle sammen er en del af. Det der med at opleve, her var det bogen. Det er noget af det, som Marianne Hjelved også vil komme og tale om sidst på dagen. Det at læse litteraturen, som hun mener, giver os en større tilknytning til samfundet og lysten til at tage del i den demokratiske samtale. Så tak. I kan se det her PowerPoint-show på biblioteksdebat.dk. Kan I have en rigtig god dag?